organiserede grupper, der sætter sig sammen, og så printer de måske 200 eksemplarer af en artikel, og så deler de dem rundt i nabolaget, eller på caféer og U-banestationer, offentlige parker, hvor der er sådan nogle kasser, hvor man kan hænge ting op. Det skaber aktivisme, det her. Fordi, og det bygger på det simple faktum, at vi layouter artiklen færdig som et stykke gammeldags papir, før vi offentliggør den. Ja. Det er det, vi laver altid gammeldags papir, men vi lægger det på nettet. Ja. Så kan du også trække gammeldags papir ud af det igen. Ja. Og det betyder, at alle printere, der har format A4, som er tilsluttet nettet, det er i og for sig vores modtagergruppe af det her. Ja. Og det har vi bygget op gennem 2 år, og nu sidste år lavede vi 150.000 eksemplarer af det her magasin i Tyskland, og vi kommer på 200.000 eksemplarer i år i hvert fald. Ja. Og nu er vi så i gang med at lave nøjagtigt det samme nummer i Frankrig. Ja, så man kan sige, at det faktisk handler om med Free 21, her har vi faktisk et ægte magasin, der er frit, som faktisk er ved at brede sig ud i Europa som en steppebrand. Ja, det er slet ikke en overdrivelse. Ja. Jeg vil godt lige dvæle lidt på den her, fordi jeg har opdaget den her. I har sådan en lille tur, hvornår er det er? Den 7. august. 7. august, ja. Hvor I faktisk laver en lille. Kan du fortælle lidt om jeres tur fra Berlin til Moskva? Ja, altså jeg skal lige sige, at det er Rotfuss og den anden mand der er initiativtager til det, men vi sponsorerer det og står bag det og er partner i projektet. Så. Ja, det. Det vi gør, det er, at vi vil gerne vise politikerne, at vi behøver ikke at lave krig med russerne. Vi kan rent faktisk bare tage vores biler og køre derover og snakke med dem. Og det gør vi den 7. august, der kører vi en karavane fra Berlin via St. Petersborg til Moskva. Jeg tror, vi bliver mere end 300 biler. Ja. Og det bliver med Free 21 reklamer på alle bilerne. Ja. Og der er en meget, meget stor mediedækning på det her projekt allerede i Tyskland. Der er så stor interesse for det, og det er fordi, ingen almindelige mennesker vil have krig. Der er ingen, der ønsker det, der er ved at ske, som kommer lige om hjørnet. Og vi vil gerne prøve med den der aktion at vise, at vi kan ordne det her helt lavpraktisk og uden teknologi. Vi kan simpelthen køre over og snakke med de mennesker. Og der er ingen, der vil have den her krig, og det vil vi gerne vise og understøtte med det der projekt. Så nogle gange så behøver vi ikke akademikere og eksperter og alle mulige til at fortælle os, hvad vi kan gøre. Vi kan rent faktisk bare gøre det helt naturligt. For eksempel at sætte os ind i bilen og køre over og tale med russerne. Ja, jeg vil endda slet nogle gange, fordi vi behøver slet ikke de der eksperter. Nej. Men altså, det er jo fantastisk, fordi vi har i dag artikler på på ungarsk og på russisk og på tyrkisk og på engelsk og nogle få på dansk. Og det har jo bredt sig simpelthen som en steppeil. Ja. Og også der sidder der sådan en gruppe af oversættere, frivillige oversættere, som så oversætter indhold, som vi har publiceret på tysk, til respektive sprog. Ja. Vi har i Tyskland mere end 75 faste forfattere nu, mennesker, hvor vi publicerer deres bidrag, sætter dem på papir. Hver eneste uge så får jeg nye lange artikler fra kloge mennesker om alle mulige. Vi skriver om pengesystemet, vi skriver om økologi, vi skriver om bæredygtighed, vi skriver om alt muligt. Fordi det er ikke kun inden for geopolitik, at medierne er styret. Vi skriver, altså vores viden om medicin og medicinalindustri er jo på samme måde fuldstændig lige så styret. Og også der ser vi, at i det øjeblik, der er et medium, der åbner op for reel journalistik, så er behovet enormt. Det er helt enormt. En af de mest velplacerede erhvervsadvokater i Berlin, han har sagt til mig, at det her er det bedste, der er sket i tysk presse i de sidste 10 år. Okay. Det er en kompliment. Det er en kompliment, men det viser ikke, hvor genial en idé jeg har fået. Det viser bare, hvor enormt dårlig den eksisterende
det eksisterende mediebillede, det er. Fordi jeg gør ikke noget særligt her. Jeg gør bare det, man skal. Ja, du rammer det der behov, og der er heldigvis en masse, der bare... Jamen der behovet for uafhængig journalistik er jo enormt. Ja. Og det er det, der bærer hele vores samfund. Ja. Og hvis ikke vi har det, så er det klart, at når der så kommer nogen pludselig og introducerer det, så er det jo ligesom at smide vand i en ørken. Du drømmer ikke om, hvor mange mennesker, der kontakter mig dagligt med kommentarer og ros og ønsker om abonnement. Og det er i alle samfundslag. Det er det, der er så fantastisk. Det er ikke kun folk med lilla tørklæder og dem, man kunne forestille sig, der går til fredsdemonstrationer og sådan nogle ting. Slet ikke. Som jeg sagde i går, der er en tysk fabrik, eller sådan en selvstændig, han har en lille fabrik med 300 ansatte, og hver anden måned, vi udkommer 6 gange om året, hver anden måned, så går han ind på vores hjemmeside, og så downloader han vores magasin, og printer det selv på sin egen printer, og deler ud til sine 300 ansatte. Han er klassisk kapitalist, han er en del af det etablerede system. Han har sådan længtes efter en fri presse, siger han.